Anker, du har været med i mange år. I sætter rekord i dag. 9-0, største FCK-sejr nogensinde. Hvordan føles det? Jamen, det føles dejligt. Vi havde snakket om inden, at vi gerne ville have en komfortabel sejr, og vi skulle komme herfra så gnidningsfrit som overhovedet muligt. Men omvendt så fik vi også at vide, at vi skulle stikke kniven ind, når vi kunne. Og jeg synes, vi så i dag masse sultne spillere, der vil vise sig frem. Og det er nok det resultatet, det bærer præg af. Jeg tror, der er rigtig mange, der synes, det er fedt at se sådan en kamp her, og der bliver scoret rigtig mange mål. Og I fører 5-0 efter 28 minutter, der har man tidligere set, at så kan håndbremsen godt blive trukket lidt, men I giver den fuld gas i dag? Ja, altså, det er klart, at når vi har bolden så meget, så bliver det jo lidt en kamp, hvor vi kan ofre rigtig mange i det offensive spil. Men omvendt, så havde vi også snakket om, at selvom kampen reelt set var lukket efter 25, eller hvad det var, så kunne vi bruge den som en slags træningsøvelse også til at øve nogle af de skabeloner, som vi render og laver i hverdagen. Og det synes jeg, at vi lykkedes rigtig godt med, og havde nogle rigtig fine opspil. Og hvad med dig selv? Du spiller mange minutter. Hvordan har du det? Jamen altså, min krop har det godt, og jeg synes, at nu har jeg fået spilletid de sidste par kampe, og det er klart, at man bliver selvfølgelig ikke bedre af ikke at spille, men omvendt så tager jeg alle de minutter, jeg kan, og forsøger at holde mig så klar som muligt, når der bliver brug for mig. Og det var dejligt at spille 90 i dag. Ja, fordi I spiller jo et vanvittigt program for øjeblikket, og Lysing her var jo lige et lille komma i virkeligheden i et vildt program for tid. Ja, altså. Men omvendt, så ved vi jo også fra sidste sæson, da vi er i Hobro og spiller i Thisted, at det er bare svære kampe. Man kan sige, at nu var det til vores fordel i dag, at kampen blev spillet her, fordi det er en flot, flot plan, de har. Men det er igen et stykke arbejde, der skal laves, og det er fedt at møde sådan nogle hold her og se, hvordan bredt fodbolden er i Danmark. Og jeg synes egentlig, at Lysing var lidt bedre end resultatet. Det viste, vi var hammerende effektive. Vi brændte faktisk ikke særlig mange chancer. Så alt i alt, så var det en top professionel indsats, men også respekt for modstanderne. Tillykke med det. Mange tak. Hej. Ved du, hvem der havde de højeste odds på FCK i sidste måned? Det var igen Unibet.